Politikerne i Forborg Midtfyn Kommune besluttede i foråret, at den gamle slagterigrund i Forborg skal udvikles primært inden for erhverv, fritid og rekreation. Næste store skridt er en arkitektkonkurrence, som skal gøre visionerne for området mere konkrete. Men inden da inviteres borgerne til at komme med idéer og input til udformning af byrum og aktiviteter, der kan gøre området spændende for borgerne at bruge. Interesserede inviteres derfor til havnevandring og dialogmøde om omdannelsen af slagterigrunden. Begge dele finder sted 1. november med start fra Helios Teatret i Forborg. De indkommende forslag samles og bruges som inspiration til selve arkitektkonkurrencen, der sættes i gang næste år. Velkommen til Sydfyns puls.